Kære alle klubmedlemmer, tak fordi at I deltog ved et meget veloverstået distriktskonference her den 7. oktober. Jeg er meget glad for den store tilslutning. I kan glæde jer til næste år vil vi lave en award med 5 projekter, hvor vi har en award omkring det bedste internationale projekt, det bedste udviklingsprojekt og det bedste udvekslingsprojekt, et klubmiljø og et klubmødeprojekt. I kan glæde jer, det bliver en kæmpe succes, håber jeg, og vi vil afsløre, hvem der er vinderen, når vi når distriktskonferencen den 5. oktober 2024. Udover det, så har jeg været meget glad for at besøge alle de klubber, jeg indtil videre har besøgt. Jeg har besøgt 22 klubber. Det har været meget glad og inspirerende. Og dem, der endnu ikke har haft besøg af mig, kan glæde jer, fordi at i den nærmeste fremtid kommer jeg også og besøger jer. Tak fordi at I havde tid til at lytte til mig.